ikke nogen flere popcorn på. Ja. Pas på med at tage dem. Hey, de er lagt ud over. Jeg skal også have nogen. Ja. Det er den. De er virkelig gode. De ligger i slim. Kom, Og øjnene fast på øjnene. Den er stor. Så sæt den ned og få den. Sit. Det var lige den store ske. Der kommer flere, der må se på. Nu ryger det over det hele. Der kommer så mange mere. Der er altså gang i et spring der. Altså virkelig kan du gøre det her på min lang, specielt som det var. Ej, det her bliver super sjovt. Du var siger. Og der er meget popcorn. Oscar, der er ingen til? Nej. Kører flere popcorn? Jeg skal popcorn. Der ligger helt rundt med sig. Vil du have? Hvor ligger den der? Åh! Til Daisy. Der sker ikke rigtig noget. Der sker ikke rigtig noget. Det skal nok komme nu. Virkelig kommer. Helt for at tage en popcorn nu. Ah. Au. Ah. Åh. Ah. Åh. Ah. Åh. Åh. Ah. Hvor er det? Nå, der. De bliver godt nok langt, ikke det gør? Lige ned i æggebakken. Det er varmt, der. Du slår ud for at stoppe med noget.